at designe er specielt for mig, fordi det er en blanding af kunst og funktionalitet. Det handler om at skabe noget tidsløst, samtidig med, at det er moderne, og det er unikt for bæreren at have på. Jeg i en ung alder startede faktisk mere inden for tøjdesign, fordi jeg altid elskede at plukke ting, jeg ligesom kunne gøre mit outfit eller mig som person mere spændende med, eller mere sådan cool. Min største udfordring er egentlig ikke at få ideen, men at bære den ud til færdigt produkt, fordi der ofte er mange forhindringer. Mit mål med Risius er at skabe en form for community, hvor folk kan se sig selv være i. Igennem platformen Instagram vil jeg godt have opbygget en æstetik, som folk ligesom også godt vil leve sig med ind i. Mit navn er Emilie Fabricius. Jeg er smykkedesigner og grundlægger af Risius.